Denne øvelse har til formål at træne de store skuldermuskler med fokus på den forreste del. Herudover trænes også den øverste del af den store brystmuskel. Øvelsen kan laves på forskellige måder. Her demonstreres øvelsen stående i en kabelmaskine. Stå med ryggen til kabelmaskinen. Grib håndtaget og lad armen hænge langs siden. Sørg for at holde en ret ryg og let bøjet albuer under hele øvelsen. Start med at trække vejret ind. Med håndryggen opad, løft armen frem og op til skulderhøjde og pust ud. Sænk langsomt tilbage til udgangsstillingen og gentag øvelsen.